Du har nogle steder i din græsplæne, som er lidt ujævne, ligesom her, hvor der ligger lidt småsten, og nogle steder er nogle huller måske på et par centimeter, og græsset ikke er særlig regelmæssigt, og måske også særligt meget ukrudt, så kan en rigtig god og nem måde at reetablere din plæne på, det er ved at bruge noget topdressing. Topdressing kan du enten købe i et byggemarked, eller så kan du meget nemt og billigt lave den selv. Jeg har her noget kompostmuld, som jeg har hentet helt gratis på genbrugsstationen. Så har jeg noget sand. Det her sand, det er fra mine børns sandkasse, men det er ellers noget, man også kan skaffe enten på en genbrugsstation eller i et byggemarked. Når du laver en topdressing, så som udgangspunkt, så skal du bruge, hvad der svarer til to dele af kompostmulden og en del af sand. Hvis du som her har nogle huller, som er flere centimeter tykke, så kan det være svært for græsset at komme op igennem så højt og tykt et lag af kompostmuld eller topdressing. Så det jeg gør, det er faktisk, at jeg tager lidt græsfrø, der kom lidt mange her, og simpelthen lægger ned i min topdressing og blander rundt. Så i stedet for at strø græsfrøene ud over topdressingen efter jeg har lagt den, så fordeler jeg det ned i. Både fordi, så er jeg sikker på, at græsfrøene de er jævnt fordelt i min topdressing, inden jeg fordeler den ud. Og samtidig så bliver det heller ikke helt så nemt for fuglene at komme og spise græsfrøene, inden de får lov at spire. Og så gør jeg egentlig bare det, at jeg tager min topdressing og lægger ud de steder, hvor min græsplæne den er ujævn og trænger til at blive reetableret. Og så sørger jeg for, at topdressingen ligger relativt jævnt, sådan så når de nye frø de begynder at spire, så har jeg en pæn og regelmæssig græsplæne. Som du kan se her, så har jeg et hul i græsplænen. Der har på et tidspunkt stået en plante, som ikke havde det særlig godt, så den er blevet fjernet. Og det har gjort, at der faktisk ligger sådan en helt lille lunke i græsplænen. Og det er faktisk lidt irriterende, fordi man kan godt falde i den. Så jeg tager topdressingen, som her består af to dele kompostmuld, en del sand og lidt græsfrø blandet i. Og det hælder jeg simpelthen ud alt sammen. Gerne lige give det lidt overhøjde, fordi når det begynder at regne på jorden og på topdressingen her, så begynder det at sætte sig lidt, og så vil det under alle omstændigheder falde lidt sammen. Og det er især, når det handler om et lidt større hul, som der er tale om her. Så simpelthen laver sådan en lille bunke her med top på. Og så med tiden, så vil regnen gøre, at det bliver, og også at man går på det, så bliver det trykket ned. Og så vil man slet ikke kunne se, at der hverken har været hul eller smidt topdressing. Så vil der bare være en helt plan og regelmæssig græsplæne.